Jeg hedder Sara, og jeg er lektiehjælper hos lektieronline.dk. En af de ting, som jeg kunne hjælpe dig med, det er, hvis du sidder med noget problemregning og har problemer med at finde ud af, for eksempel, hvad er det egentlig, den her opgave går ud på? Hvad er det, de spørger mig om? Så kan vi kigge på det, finde ud af det, og så bagefter lave det matematiske, løse opgaven og få formuleret svaret. Så hvis det er noget, der kunne være noget for dig, så kom ind på lektieronline.dk, så kigger vi på det sammen.